kan du huske, hvad skete der? Hvad tænkte du? Hvad følte du der, da det begyndte at ændre sig? Mest af alt var det... Jamen, det var den der med, jeg er forkert, og jeg... det var bare sådan en kronisk ensomhed, jeg fornemmede. Og jeg lukkede mig inde, og jeg cyklede alene hjem fra skole, og... Altså, jeg kunne mærke, der var et eller andet på vej. Og jeg kunne mærke, hvordan jeg ændrede mig. Altså, fra at have lyst til det hele og mod på det hele, det havde jeg lige pludselig ikke længere. Altså, det var det, jeg begyndte at mærke, at alt muligt, det ændrede sig inde i mig. Alle de ting, jeg plejede at tænke, dem tænkte jeg ikke længere. I hvert fald ikke. Jamen, jeg ved ikke, jeg fik den der negative tilgang til alting. Og det startede ret hurtigt. Og jeg mærkede det sådan ret hurtigt. Jeg var meget ops på det der. Det var bare svært at give udtryk for. Altså, hvad siger man som i år? Det er jo... Altså, i dag ved jeg, hvad jeg følte dengang, men dengang var det jo... Der vidste jeg jo ingenting. Altså, jeg var fuldstændig uviden om, hvad jeg følte, og... vidste ikke, hvorfor. Og vidste ikke, hvad jeg kunne gøre. Jeg var jo bare den samme for mig. Jeg ændrede mig jo ikke. Min adfærd ændrede... Altså... Jeg var ikke anderledes over for mine venner. Det var dem, der pludselig blev anderledes over for mig. Det var ikke mig, der gjorde noget sådan aktivt. Det var svært at forstå. Hvad er det ved mig, der lige pludselig er anderledes? For jeg følte mig som den samme. Det var kun fordi, de mobbede mig, at jeg blev så negativ. Og jeg var... Altså ja, det var... Jeg kunne simpelthen ikke forstå det. Det var... uvirkeligt. Altså, hvad er det, jeg har gjort? Jeg kunne ikke finde ud af, hvad jeg havde gjort.